Saturation lingo 6 euros. Die kostet schon mal herstellen. Ist schon sehr bequem. Ja, ich glaube, das kostet mehr, der ist schon ein bisschen weg. Der Gott war da meine Zögerin. Så skal man have bygget sin eget lager, hvor man kan få alle mulige ting ind. Så det er jo... Jeg har alle... Næsten alle licenser, jeg kan få. Eller ikke alle, men jeg har... En del af dem. Det er jo dyrt at købe licens. Jeg har taget et stort lån på 2.000 kroner. Jeg betalte et lille lån af, og så har jeg stadig her, at jeg betaler, jeg skal kun betale 1.000. Det er egentlig penge. Og så kan jeg betale til noget dage. Så man har 25 dage til at betale det af, og så kan man... Åh, nu bliver det aften og lørdag. Jeg har næsten ikke hørt nogen klager. Jeg har sådan set det hele. Men vil I godt kunne lide at se det her, så kan I jo bare... Fordi der er mange YouTubere, der stopper med at spille det her. Og så en, der hedder Johnny Gade, han spiller det her, men han stopper med at spille det. Og så tænkte jeg, nu prøver jeg det, altså. Jeg prøver først demoen. Jeg tror, man lige skal prøve demoen, når man prøver den rigtige person. Og nu er vi snart hen ved aften, hvor der ikke kommer flere kunder. Men jeg tænkte sådan 25 minutter. Ja, det kunne. Så det er super meget simulator, der hedder. Det er en af de minister, der har der. Han hjælper mig. Og der skal vi bare lige Nu er det der lukket med klokken i. Så er det lukket. Så er det nogle gange lidt underligt, fordi så kunderne bare ind, når det næsten er lukket. Så bliver kunderne lidt sur, fordi de ikke har næsten ikke noget på... Næsten ikke har noget her på hylder. Det er ved klokken 9, det er så der er kom. Jeg fik ikke så meget profit. Ja, jeg fik godt lige taget en del af mine penge, fordi jeg har rykker. Men det hjælper mig til gengæld også. Rigtig meget. Jeg hader nok, når de her de stiller ting ind. Når der næsten ikke er noget i dem. Det er sådan set lidt irriterende. Men vi kan bare lave et afsnit, hvor vi opgraderer laver.
Nur ganz kurz darauf, bitte die Hände fällen. Für die Ache, was ein bisschen länger, für das Bild. Was ein bisschen länger. Okay, that's it. So scary from time. Oh, what's that to be? There is much there. They are still asleep there. Yeah. I can rest in. No. Not in the cave. Oh, just have to do a sleep there. Yeah. In the open, I think that was fast. Wir haben dann den Verhüllen, der da drin liegen, da in der Kühe. Welt. Nur mal die Klade in der Stelle. Die da haben da haben wir das. Für die eigene Flasche, immer nicht so keine Kiste. Das war gar nicht für die Jäger, das hat nicht so keine Leck. Joghurt.